Halløjsa YouTube. Ja, vi starter lige med at tage ned minen. Det er sådan lige. Ja. Af for satan. Hvad fanden var det? Det er bare lige sådan at. Ja. At vi kan få noget sten igen. Vi har bare brugt al stenen på pis og papir. Undskyld, jeg ikke snakker så højt, det er fordi jeg er mega ondt i halsen, men ja. Okay. Så ja. Okay, fedt nok. Det hvis jeg så lige det der. På grund af min våben er enchanted, så får jeg det, som jeg smadrer. Det hvis jeg så ikke lige. Det er ikke så smart at smadre de her blocks her. Men jo skal først til at smelte dem og nej, ikke ved kul på her. Jo, det samme skal jeg skulle ved kul. Det jeg skulle lidt ked af. Ja, så ved jeg det. Og fremover så skal jeg bare komme uden noget. Eller uden enchant på mit våben. Men hvad fanden så tager det jo lang tid for mig at smadre ting. Der så lige min vilde parkour var. Jeg er bare vild til det der parkour. Ja, og hvis I har nogle spørgsmål, så skriv dem ned i kommentarboksen. Og ja. Ja. Jeg har ikke lige et godt navn, men indtil videre hedder bare Steffen. Lidt nederen navn. Men det er så episode 1. Jeg ved ikke lige hvor mange episoder jeg orker at lave og gider og ja, pisse og papir og det. Men ja, hvis I vil se en der er mega god til det der til at spille Minecraft, så se Brian from Denmark. Han er god. Det er sådan, han er mit store idol. Han er bare med chef alle mand. Det er ham der har fået mig til at spille Minecraft så meget. Han har vist mig hvordan man bygger ting og alt det der. Så jeg synes han er mega awesome. Så det er bare ja, om I orker og ja, at se ham. Nogle af hans videoer er sådan lidt lange, men whatever, de er fede. Hvad kan jeg ellers sige? Ja, der er snart motionsdag på skolen, det er mega. Skal ud og løbe. Ja, og hvis I også gerne vil se en til, der spiller Minecraft, så gå ind på en, der hedder Bloodstepper 123F. Jeg ser om jeg kan smide et link i kommentarboksen. Og ja. Og så videre og så videre. Men hvis I godt kan lide at jeg laver Minecraft, eller skriv et eller andet spil som I gerne vil have jeg skal spille og optage videoer med, så ja, selvfølgelig gør jeg jo det. Altså, I skulle da mine vibes. I dem der følger mig, hvis I gider.
Men ja, det er så min første video, jeg lægger ind på YouTube. Jeg har lavet mange OK videoer, men ja, det er altså inde på en af mine venners kanal. Og jeg kan ikke lige huske, hvad hans kanal hedder, så jeg vil gerne smide et link, men jeg kan ikke. Og jeg ved godt, I bare sidder og tænker, så smid der noget lys for satan, vi kan ikke se en ski. Det ved jeg godt, der mangler meget lys. Nå, så tager vi op igen. En mål. Fedt, nå ja. Så har vi lige været nede i minen. Så om vi bare skal smutte ind i huset. Ja. I skal prøve at se mit forsvarssystem og sådan lidt. Det er sådan grimt. Står der en mand herinde. Skal lige have noget lys. Jeg ved faktisk ikke engang ikke, om der er zombier til. Tror jeg ikke. Kommer der til lige om lidt. Så hvis det ikke er. Tager lige hurtigt. Hvis jeg undrer jer over, hvorfor jeg smasker, så er det fordi, at jeg spiser kage. Au. Nu er altid næsten alle mine ting derinde. Det vidste de ikke, hvad? What the? Hvad fanden? Selvfølgelig jeg er ikke mere 3. Fuck, man, det brænder. Så er det sgu klar. Undskyld YouTube, men det bliver altså lige nødt til. Jeg gider bare ikke at skulle starte forfra med at bygge og ud og hente træ og det var bare et helt helvede at skulle gøre det. Og det med at lave den her, det var bare det mest irriterende af det hele. Undskyld, der er blevet sådan lidt meget stille. Men det er fordi, det er sådan lidt meget nederen, at det der, det bliver brændt. Og I må fandme sgu undskylde, at jeg bruger cheat. Jeg gider bare aldrig at bruge cheat i mine videoer. Men det er så nødt til lige nu.